Hej Malgratu venner, så er det blevet mandag, og det er mandagsboost her på Malgratu. Rasmus Barker her, og jeg er i ekstraordinært godt humør, for i sidste uge havde jeg samarbejdet med Torpol Danmark en workshop, som hedder Rytterhjælpen Powered by Torpol. Og ideen er jo her, at den her tv-udsendelse, det her tv-program, som jeg laver i samarbejde med Malgratu, er et program, hvor vi har i sidste sommer har været ude efter ryttere, der har problemer, ryttere, der har udfordringer, og vi har scoutet, og vi har bedt folk om at sende videoer ind med de størst tænkelige problemer, de har kunne finde i ridesporten, enten med sig selv eller med andre, har bedt folk om at skrive eller lave en lille video til os, og det har de gjort i stort tal. Og vi har udvalgt, nu kan jeg ikke huske, hvor mange der er, 5, 6, 7, 8 ryttere med store problemer, som vi har lavet en et tv-program om, der hedder Rytterhjælpen, og som afkast, eller som ligesom forløber til det her, der har lavet den her workshop-serie, der hedder Rytterhjælpen Powered by Torpol Danmark, som altså har været med til at søsætte det her. Og der var 140, tror jeg, deltagere på første workshop-del her i sidste uge, så det var rigtig, rigtig spændende, rigtig, rigtig god energi, og givet anledning til nogle flere spændende emner, vi kan tage op her i den her serie af mandagsboost på Malgratu. Så hvad skal det handle om i dag? Det skal handle om vejret. Selvfølgelig skal det handle om vejret, fordi hvis du bare er en lille bitte smule konkurrenceorienteret, så er det her alle tiders tidspunkt til at komme foran alle de andre. Hvad mener jeg? Jo, prøv lige at forestille dig følgende. Hvis vi nu kunne forestille os rent teoretisk, at dit niveau som rytter er lige præcis her. Uanset om du er ponyrytter, seniorrytter, junior young rider, hvad du nu er. Forestil os, du er konkurrencerytter, og du rider på det her niveau her. Du er så god her. Forestil dig, at din hest, altså equipagen, dig, ponyen og hesten, dig, jer to til sammen, I er så gode her. Forestil dig så, at gennemsnittet af alle de andre rytter er præcis det samme. Altså forestil dig, at I har lært fuldstændig det samme, I har præcis samme kvalitetshest, så ikke noget med, at der er nogen, der har købt en bedre hest, en dyrere hest eller en smartere hest. Ikke noget med, at der er nogen rytter, der har trænet længere tid end dig, eller kan mere end dig. Nej, lad os forestille os, at I er præcis lige gode på det rent rideteknisk, rent hestemateriale. Så kommer det mentale, og det er jo der, hvor jeg kommer ind i billedet og banker på din mandagsboost her på Malgratu. Se, hvis det nu var, at rent rideteknisk, rent materialemæssigt, at du og din konkurrent var på samme niveau, og det her gør sig gældende, som det jo sjovt nok gør, jeg lytter til det, jeg hører det ofte igen og igen, nemlig brokkeri omkring vejret. I dag er det frostvejr, og det er blæsevejr, og der er sne. Det kunne lige så godt være slud, og det kunne være mørkt, og det kunne være koldt. Det er koldt i dag også. Og så sker der altså det, at det sekund, hvor at det, som de fleste gør, altså dem her herover, de gør det, at de lader sig påvirke af vejret, så sker der det her rent præstationsmæssigt. Altså et level ned eller flere. Fordi du ved jo godt, hvis du har fulgt med her på mandagsboost, at god ridning kommer af godt humør. Og en masse andet, men uanset alt det andet, altså det faglige, det ridetekniske, uanset hvor meget du ved omkring ridning, hvor god du er omkring ridning, hvor gode ponyer og heste du har, så er godt humør lige med god ridning. Dårlig humør lige med dårlig ridning. Punktum. Det gælder for alle mennesker i alle områder af livet. Så hvis det er, at I er præcis lige gode, og man lader sig gå på af vejret, bum, så bliver man altså dårligere end alle de andre. Du holder bare niveau bare ved at være i normal humør. Tænk nu, hvis du brugte lige præcis den her adning til at steppe op. Så når det er dårligt vejr fra nu af og resten af din ridekarriere, så er det der, hvor du skal tænke, yes, dårligt vejr er lige med min mulighed for at trække fra de andre. Fordi hvis det var nu alle de andre bare gennemsnit kunne holde humør og sige, at jeg kan lade mig ikke gå på vejret, jamen så er I stadig lige gode. Langt de fleste lader sig altså godt nok gå på negativt, og derved bliver de dårligere den dag, hvor vejret er dårligt. Og sjovt nok i Danmark, der er ofte, hvor vejret er en lille smule svingende, og hvor at de fleste vil kunne kategorisere det som værende sådan lidt dårligt vejr. Altså, hvor solen altså ikke bare skinner, men hvor det er uvejr, det er blæsevejr, det er koldt, det regner, og det er sneer og en masse andet. Så hvis man lader sig gå på vejret, så går man altså en ned. Hvis man nu bare er i stand til at holde humør, lad os forestille os, det kan folk ikke i gennemsnit, men lad os forestille os, at de var i stand til at holde noget neutral humør, jamen så ville de stadig være lige gode. Tog du nu og tænkte, hey, dårligt vejr lige med en optræning, det vil sige, at humøret er, yes, her skal jeg gøre en ekstra, give en ekstra skalle, være ekstra umage, være ekstra sikker på, at jeg træner konstruktivt og positivt, i stedet for at bitche og moane og brokke mig og være irriteret og være påvirket af det dårlige vejr. Så træk op, så er du stadigvæk foran, uanset hvor mange penge, alle sammen i gennemsnit er brugt på penge, på heste, på ponyer, på lastbiler, på Sam Shield-hjelme osv.
Hvis vi nu forestiller os, at vi er præcis lige gode, jamen så er det mentale værktøj muligheden for at differentiere sig og komme foran de andre. Langt de fleste gør altså følgende. De brokker sig over vind og vejr, de brokker sig over nogen og noget. De lader sig påvirke af, hvem der larmer, hvem der rider ind foran dem, hvem der ikke lige opfører sig på samme måde, som de godt kunne tænke sig, man gjorde. Og derfor så brokker de sig over det. Jeg kan ikke lide det, jeg kan ikke lide det, jeg kan lide det. Hold nu op for pokker. Brug det i stedet for som anledning til at træne. Jeg plejer at sige, at det er alle tiders gave, når nogen forstyrrer dig. For det er din mulighed for at øve dit fokus til at komme tilbage på sporet. Fokus på, hvad du kan påvirke. Det, du ikke kan påvirke, er der ingen grund til at bruge tid eller energi på. Det er spild af hest, det er spild af din tid, det er spild af ridning. Så søg din rideglæde. Søg din rideglæde ved at lægge mærke til det, du kan påvirke. Læg mærke til det, du er glad for. Læg mærke til det, der virker. Også selvom det eventuelt er meget, meget lidt, der virker til at starte med. Men nu mere du lægger mærke til det, der virker, nu mere vil det her vokse. Og du har hørt mig sige det før, for where focus goes, energy flows. Fokuser på det, du kan påvirke, så får du bedre ridning. Fokuser på din hest og din ponys styrker, så får du bedre ridning. Fokuser på dine egne styrker, så får du bedre ridning. Fokuser på omgivelsernes styrker, så får du bedre ridning. Det gælder for os alle sammen. Så mandagens boost her handler altså om, at dårlig vejr er lige med god ridning. Og det kræver bare, at du sætter dig for det igennem et godt humør. Tænk positivt, tænk på det, du kan påvirke, tænk på, hvad du gerne vil ud af ridningen, på trods af, at det eventuelt driller lidt, for det er her, hvor du kan spare penge. Alle de andre, der har brugt så mange penge på alle de gode dyre heste, ja, det har du også selv måske. Men hvis de lader sig gå på ned, så er det altså ligegyldigt, hvor gode og dyre heste de har. Det er din evne til at trække fra. Det var mandagsbus herfra. Jeg håber, du kan bruge det. Husk at tagge dem, der kan bruge det i kommentarfeltet nedenunder. Og husk også at skrive, hvad du synes, jeg skal tale om næste gang. Vi ses om en uge. Hej.